Jeg hedder Ida Jessen, og jeg har skrevet en novellesamling, der hedder Postkort til Annie, som jeg vil læse af nu. Søstrene drejede væk fra hovedgaden og gik op forbi kirken. En svag lyd inden fra kirkegården fik Marianne til at løfte hovedet. En klirren og ringlen som tusindvis af glasstykker. Hun standsede. Se, Hanne, sagde hun. Hvad? Spurgte Hanne. Se træerne. Åh, viskede Hanne. Det lignede ikke de træer, de var vant til at se hver eneste dag inde bag diget. Grønne om sommeren og sortbrune om vinteren. De bøjede deres tunge hoveder meget dybere, end de plejede. Hver eneste gren og selv den mindste kvist var kapslet ind i is. Pigerne stod og lyttede til en musik, de aldrig før havde hørt. Det blæste ikke, og alligevel bevægede isstykkerne sig mod hinanden som en vrimmel af flade klokker. Flere kilometer væk, ude på Diagonalvejen, kom en bil brølende. En kulderysten løb igennem Marianne, og med et mærkede hun, at hendes tæer var gennemkolde. Hun så på sit armbåndsur. Klokken var næsten 7:30. Deres mor måtte være færdig for længst, men de havde ikke mødt hende. Hvis hun var gået af stien fra brusen om bag kroen, var hun sikkert allerede nået hjem. Mariannes første indskydelse var at skønne på Hanne, men hun gjorde det ikke. I stedet ville hun tage sig tid, så de var helt sikre på, at deres mor var hjemme, når de kom. De standsede foran slikautomaten hos købmanden. Marianne havde 25 øre i lommen, men det kunne ikke komme på tale. De måtte kun spise slik om lørdagen. Og det sad så indgroet i hende, at hun aldrig nogensinde havde tænkt på at ønske sig slik på ugens andre dage. Og først nu gik det op for hende, at det ikke var rigtigt at gå med en pose flæskefær, når det kun var fredag. Selv havde hun ikke rørt den eneste, men Hanne spiste stadig. Der var kun en lille smule tilbage på bunden af posen. Hvorfor havde deres mor givet dem den? Hun klemte Hannes hånd hårdt. Hold op med at æde sådan, sagde hun. Nu skal vi hjem.